Jeg hedder Trine Forborg. Jeg er ergoterapeut her på Bofællesskabet Moslet. Vores beboere har for første gang fået muligheden for at række hånden op og sige, at jeg skal på toilettet, eller jeg har lige været på toilettet, jeg har brug for hjælp. Det her multiple funktionsnedsættelser har ikke noget sprog og har ikke mulighed for at fortælle, at de har en våd ble, medmindre man kan se det på adfærden. Så det har vi fået mulighed for at kigge ind i, hvordan deres mønstre er i vandladning med det her fine produkt. Det har helt klart givet en mulighed for at tilpasse aktiviteterne til borgerne, og kunne også lære noget om deres vandladningsmønstre. Men vi har helt klart brugt det meste i forhold til borgerens livsmestring, og kunne og tilpasse aktiviteter til borgerne. Jeg er rigtig glad for, at det er blevet talerør for borgeren. At det er på borgerens præmisser. Det synes jeg er rigtig dejligt. Det har været spændende at følge, om det har givet flere forflytninger for borgeren, og hvordan vores dagligdag har været tilrettelagt. Altså, hvordan vi prioriterer bleskift, aktiviteter, den kontekst, der er, når man er et hus med 7 borgere, og hvis alle har brug for hjælp, hvordan man så tager den pædagogiske snak om det. Det har givet en anden vinkel ind i det pædagogiske snakke, som har været rigtig spændende. Det er et enormt intuitivt system. Meget nemt og brugervenligt og nemt at lære for alle. Så på den måde er det nemt at gå til. Og med god opbakning fra Wear & Care til selve softwaren bag, hvis noget driller. Vi havde en oplevelse af, at vi havde en borger, der sad klar i ridetøj, der skulle til ridning. Og det er en borger, der ved meget om, hvad der skal ske. Jeg er ikke glad for de skifte, så borger ved, når ridetøjet er på, så er det fordi, jeg skal til ridning. Men vi kunne se efter morgenmaden, og borger sad i ridetøjet, at bleen var faktisk våd. Den lyste rød over på tabletten. Så ved at vise tabletten og med en ble i hånden sige, jeg kan se, at din ble er våd. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dig med at skifte den, inden du skal til ridning. Og normalt vil borger reagere med at blive sur og gal. Men det var bare helt okay, fordi vi kunne fortælle os et ord på, hvorfor vi gjorde det. Så fik borger skiftet ble inden ridefys. Og så blev det jo en anden oplevelse at tage til ridning. Jeg synes, vi har struktureret borgerens liv mere efter det. Vi har fundet ud af, at flere af vores borgere de har vandladning, når de kommer op i sengen og ligger ned om aftenen. At så kommer der en vandladning, typisk en halv times tid efter. Så nu er det blevet sådan, at borgerne kommer ind i sengen og bliver lagt og dejligt og ser lidt fjernsyn, hører noget musik. Og så får man faktisk skiftet sin ble den der halv time efter, og så ligger de ofte i en tør ble resten af natten. Så det synes jeg, der gør en kæmpe forskel, og det nedsætter også risikoen for urinvejsinfektioner, for eksempel. Og så bliver nattesøvnen jo også en bedre kvalitet, når man ligger med en våd ble. Så det er sådan en af de rigtig store parametre, vi ikke har kunnet mærke det på. Og vi giver heller ikke unødvendige forstyrrelser om natten. Altså der kan vi jo se, om der er behov for et bleskift. Og så er der også en faglig vurdering i, skal borger forstyrres i sin nattesøvn? Eller skal borger have lov til at sove? Skal vi justere på væsken, fordi vi kan se, at der er rigtig meget vandladning? Skal man så om natten for eksempel, skal vi så prøve at give noget mere væske om formiddagen, så vandladningen ligger på et andet tidspunkt? Så det har vi også brugt det til. Ja, det giver rigtig god mening. Både for borgerens hverdag, men også for den sundhedsfaglige tilgang til borgeren. Vi kan se, om der er forandringer, om man får nok væskeindtag, kommer der nok ind, kommer der nok ud. Mønstret i det, er der noget, vi skal være opmærksom på for borgeren. Men mest af alt, man kan få lov til at sige, når man skal på toilettet. For nogle af borgerne har det også betydet, at man begynder at øve og komme op og sidde på en toiletstol igen, fordi man kan se, at der sådan cirka er et mønster i det. Og den bedste vandladning sker, når man sidder og rører på toilettet. Så det er der også nogen, der har fået forsøg med at komme tilbage på toiletstolen. Ja, det vil jeg. Jeg har sågar prøvet at være ude på bosted, hvor de ikke har løsning, hvor jeg sådan tænker, kan vi ikke også lige kigge ind i det her, for at få det samlede billede af borgeren. Så ja, jeg synes helt klart, det kan anbefales, fordi det giver en stemme, borgeren normalt ikke har, og kan være med til at løse mange spørgsmål omkring borgerens trivsel. Der er ikke andet end det er et super nemt produkt at gå til, og det giver mening.